Det er vores YouTube. Nej. Og det her er vores YouTube-kanal. Hej og velkommen til Limoeller. Jeg hedder Liva. Og jeg hedder Johanne. Og det her er vores YouTube-kanal. Jamen, hej så. Hej, vi har lavet den her YouTube-kanal. Vi skal kigge ind. Hej, og vi har lavet den her YouTube-kanal. Ja. Fordi vi synes, det er spændende at se alle mulige andre YouTubere. Vi elsker at se i andre YouTubere lave YouTube-videoer. Og så tænkte vi, at det måske også var spændende at lave en selv. Hvorfor ikke? Og vi har altid tænkt, at vi gerne vil lave en, men og nu er vi så rigtig kommet i gang. Men vi tænker, at vi lige vil starte med bare lige at fortælle kort om nogle ting om hinanden, sådan så vi ligesom lige kan finde ud af, hvilke personer vi er. Vi prøver så at gøre sådan, så at jeg fortæller nogle ting om Johanne, og Johanne fortæller nogle ting om mig. Ja. Og Hvem starter? skal jeg bare starte? Du starter bare. Hun hedder Johanne. Og selvfølgelig Johanne. Hun er 13. 13. Og bliver snart 14. Du bliver snart 14. Meget snart. Liva. Ja, hun hedder Liva. Det har jeg lige sagt. Og du er 14 år, faktisk. Du er ældre end mig. Ja, du er 14, og du hedder Liva. Ja. Johanne, hun har 4 søskende. En storbror, 2 lillebrødre og en lillesøster. Liva, hun har 2 søskende. Hun har en lillebror og en lillesøster. Og så har jeg dig. Ja. Så. Ja. Du har sagt 2 ting. Ja. Johanne, hun har en masse høns. Og Det har jeg sgu. Ja. de kan ikke flyve op på taget. Kun den ene af dem. Nej, men så har hun får. Fordi de andre døde. Nej, vi har kun haft 2. Nej, I havde der 3. Nej, vi har 2. Laffe og luft. Hvem er de her tilbage? Luftlappen. Hvem er dem? Luft er død. Okay, Luft er død. Og det er Luft den død, mest det er tynde, og der har hvide pels og sådan. Har de ikke begge død? Jo, men den ene var sådan lidt snusket og sådan. Ja. Det er i hvert fald den mest dumme, der døde. Det kan jeg ikke huske. Så har ikke du fortalt mig. Jo. Så er mig. Vi var i klasse sammen. Det er ikke rigtig en ting om Johanne. Det er bare sådan en ting, der Det kan vi lige sige. Liva. Du er grim. Det var ikke det, jeg skulle sige. Jeg kan også få det. Okay, kan jeg sige det, mens du tænker? Livas lillebror hedder Holger, og Livas lillesøster hedder... og Livas lillesøster hedder Freja. Hun gør til sang, og hun spiller guitar og ukulele. Vi håber, at I kunne lide vores YouTube-kanal. Og give den en thumbs up. Og abonnere. Og så ses vi i næste video. Hej!